De mest simple slag er jeg ikke i stand til at gennemføre på nogen normal vis. Det er helt fantastisk. Det var langsomt, og der er ingen skruer lige så tung, så er det meter, det sådan er brudt. Det er helt fantastisk. Det er 6. 1, 2.
Det er simpelthen talent. Bold fuldstændig stående stille, så kan det lide. Ah, det er for tungt.